Hey ja, det er blevet tid til at finde vinderen af mit 10. giveaway. Hold da kæft, jeg har allerede givet meget shit væk efterhånden. Så ja, jeg vil tage YouTube giveaway helper frem. For jer der ikke ved, hvor I kan finde det her, der er mange der spørger mig, hvor det her tool er henne. Du kan finde det på min GitHub, github.com/superrob. Ja, jeg kunne ikke få Robsorob, jeg tror faktisk jeg oprettede Robsorob en gang vist, og så har jeg ikke oprettet den ordentligt eller sådan noget. Der har jeg nogle gange haft nogle steder, og så er det sådan lidt så gas, eller så har jeg ikke oprettet den ordentligt. Anyway, jeg har sat den til 4 venner, og jeg har sat ID-nummeret ind fra min giveaway. Så lad os se, hvem de heldige 4 venner er. Og som sagt, hver venner får et frit valg mellem en grøn eller en blå laser. Og det er en 5 milliwatt. Så lad os begynde. Den skal lige load lidt, og så videre. Load det. Det bliver spændende. Det er fordi, der er så mange kommentarer, den skal køre mange sider igennem. Okay, vi har... fuck, der er mange deltagelser. 1455. Den første vinder er Trebian Guitar. Eller guitar. Ikke guitar. Fail. Guitar. Og han skrev, jeg deltager. Maja Fugger. Okay. Jeg har ikke ved, hvad det skulle være, men nice, du har vundet. Så har vi den næste. Det er Alexander Cullen 1, der siger, jeg deltager. Fair nok. Så har vi Jeb 2864, også med, jeg deltager. Og til sidst har vi The Simon Rubber, som skriver, jeg deltager. Det. Så du kan være meget glad, fordi du har vundet, så du, det der glade smiley, jeg er ekstra glad nu. Så ja, tillykke til jer fire. Det er jer, der har vundet i det her giveaway. Og ja. For at få jeres præmie, så skal I skrive til mig på hvad det hedder, lige skrive mig en privatbesked her på YouTube. Og i den privatbesked, der skal I så lige skrive, hvilken af de her to laser, I gerne vil have. Samt at du skal, I skal skrive jeres navn og adresse, så jeg kan sende den til jer. Så ja, tillykke til jer. Og ja, nu ved jeg godt, når der er 1455 deltagere, så er der nok en del af jer, som der er gået tomhåndet hjem. Så ja, I må vente til næste giveaway, der kommer. Og det kunne faktisk være sjovt, jeg har overvejet lidt egentlig at lave et snart, hvor der kommer like 10 venner, og så er det bare et eller andet totalt junk, man vinder eller sådan noget. Det kunne være ret sjovt, sådan, hvis det var noget, der kostede like $1 stykket, ikke? Og så kunne man mange jo vinde, hvis det mange havde lyst til det. Anyway, det må I lige skrive i kommentarerne, om I ville synes, det var totalt lame, hvis man gjorde det, at fandt et eller andet nice random shit til $1.50 eller et eller andet, så var det bare sådan, at 10 vinder det eller sådan noget. Det må I være med til at bestemme, om I vil synes, det var totalt lame, eller om I vil synes, det var lidt sjovt. Så ja, tak for at I så med, folkens, og tak til alle dem, der deltog i giveawayet. Det er rigtig, rigtig fedt at se, der er så mange, som der gerne vil deltage. Og det er sjovt, hvis jeg ikke slog double comments fra, så kunne det være, der er garanteret endnu flere. Så ja, monster fedt. Så ses.